Ej, og undskyld, vi ikke sagde ordentligt farvel sidste gang. Altså, det her er noget, hvor man kun kan optage i 10 minutter. Så det er lidt noget om. Ej, sorry. Nå. Men, koordinator. Nå. Ved du hvad? Fandme ikke en tøsdreng. Så. Og hvis vi dør, så bliver jeg ked af det. Åh shit, der er noget at komme. Sword. Shit, der er zombie. Død, hvad der? Yes, jeg fik den. Hjælp! Hold kæft, hvor den ligger. Det betyder, der spawner et eller andet. Den er lige røven på mig. Dø! Det er lort! Hvorfor lægger det så meget? Ej, hvor træls. Melot! Nam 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 nam. Nam! Jeg skruer lige ned i lyden i Minecraft, så I ikke bliver helt... Ups. Options. Okay. Music and sounds. Music. Og masterable. Og i music. Max. Det tror jeg på. Lidt ned, så folk ikke bliver helt... Så, nu kan I høre mig. Okay, jeg er bange. Selvom jeg har masser af mad, så er jeg glad. Yay! En til æderkop. Dø! Come on. Okay. Dø. Ja. Når du er tæt på, hva'? Masser af sne. Var det sådan et lortested? Melon. Og dem der ser det her, de er seje. Fordi at jeg er glad for, at der er nogen, der faktisk gider at se det. Så mange tak for det. Jeg har allerede fået den subscriber, som er derude. Tak til ham, fordi han er faktisk min rigtige subscriber. En ørkop mere. Hold kæft, hvor den lækker. Hvor den. Dø. Jeg kan ikke lide det lækker. Det er fordi jeg er i mountains. Det lækker. Kanin. Kaninbøf. No. Mere kaninbøf. Kaninbøf til mig. Oh my god, det er kaninbøf. Det er kaninbøf. For du har ikke fortjent at leve.
Nå, ups. Oh yeah, XP. Jeg er level 3, folkens. Booyah. Det er lækker. Min Acer, den her computer, den er fin nok. Faktisk, så kan I se mit ansigt. Og jeg kan se dig. Facecam. Eller hvis der ikke er, så er det totalt pinligt. Men jeg tror der er. Det er nederen, der ligger. Hvorfor skal jeg også være i mountains? Hvad er det for et sted? Okay, det gjorde ondt. Yeah! Melon smager godt. Synes I ikke også, det er folkens? Jeg gider ikke at dræbe flere zombier, jeg får traumer. Hvor er jeg? Tjek lige. Okay, jeg er gået rimelig langt ud. Jeg er ret mange blokke væk fra plus. Plus, det er den vej, tror jeg. Yes! I østen sneer solen op. Folkens, jeg siger lige bye bye på forhånd, fordi jeg ved ikke, hvornår den stopper den her video. Røv zombie, du skal dø. Du har ikke fortjent at leve. Okay, du er heller ikke levende ting. Hold da. Okay, jeg har ikke meget med. Jeg har tænkt på at dø, faktisk. Okay, melon. Det er mit eneste håb, at spise masser af melon. Jeg forstår ikke, hvorfor det lagger så meget. Det er fordi, at programmet ikke er opdateret. Ja, folkens, det er lidt noget lort, jeg spiller med. Fordi programmet ikke er opdateret. Ej, sorry. Og den her computer. Den gør det bare ikke bedre. Det lægger pisse meget. Giv mig så jeres bøf. Jeg vil have bøf. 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 Jeg er ikke glad med at blive forgiftet. Eller hvis jeg gør. Det har jeg glemt. Nej. Ja, bøf. Nej, det er fint. Sikke en fin solopgang. Er det der granit? Gider jeg ikke have. Ja. På et eller andet tidspunkt, så skal vi rejse i min båd igen. Og det er sådan noget, jeg skal bruge FN for at kunne skifte til de der andre nogen. Er ikke noget? 7, 8, 9 skal jeg bruge FN for. Ja. Det bliver bedre på et tidspunkt, folkens. Hvis der kommer nogle flere subscriber. I hvert fald, jeg vil gerne have, at der kommer nogle flere. Så bare lige ved. Og jeg tror snart, jeg skal sige farvel. Fordi at videoen er næsten var 10 minutter nu, tror jeg. Øj, hvor det lækker. Er det fordi, jeg opdager nye områder, eller hvad? Det lækker så meget. Nå, det er mountains. Holy, hvor der... det lækker.